Den kølige luften i balsalen føltes pludselig som bly i lungene mine. Lysestakkene i sølv kastede lange dansende skygger over de polerte trægulvene, og duften af dyr parfume og stegt lam hang tungt i rummet. Ved første øjekast var alt perfekt. En fejring af fars succes, en samling af byens elite, klædt i silke og skræddersyede dresser. Men under bordet, skjult for alle de nysgerrige øjnene, blev trygheden min revet i stykker på nøjagtigt 3 sekunder. Mammas fingre gravede sig ind i huden min. 3 korte, desperate tryk. Det var vor hemmelige rytme, en arv fra en tid, jeg troede, vi havde lagt bag os. Et ekko fra de nættene, vi lå musestille i mørket og ventede på, at uvejret i stua skulle lægge sig. Jeg så på hende, men hun nægtede at møde blikket mit. Hun fortsatte at smile til ordføreren, som sat på hendes højre side, lå en tør, hul latter, mens de bleke knokkene hendes fortalte en helt anden historie. Hjertet mit begyndte at hamre mod ribbeina som en fanget fugl. 3 klem. Det betyder ikke, jeg elsker dig. Det betyder, de kommer nå. Det betyder, at sikkerheden, vi havde bygget op de sidste 10 årene, bare var en illusion, et korthus, som var i færd med at rase sammen. Hvis du nogen gang har følt den iskalde visheden om, at noget er frygteligt galt, selv når alt ser perfekt ud på overfladen, så ved du nøjagtigt, hvilken kulde, som nå spreder sig i magen min. Bliv med mig gennem denne natten, for det, som skete efter, at jeg slap hånden hendes, er noget, jeg aldrig har delt med nogen før nå. Og hvis du er en af dem, som søger sandheden bag de lukkede dørene, så inviterer jeg dig til at følge os videre. Dette er ikke bare en historie, det er et vidnesbyrd for de, som nægter at lukke øjnene. Jeg vidste, at hvis jeg blev siddende 1 minut til, ville jeg aldrig komme mig ud herfra i live. Jeg rejste mig så sagte jeg kunne, og førte servietten til læbene mine, som om jeg bare trængte at friske mig op lidt. Stolen skrabte mod gulvet, en lyd, som i mine ører hørtes ud som et skud i det stille rummet, men ingen snude se. Det var det mest skræmmende, hvordan verden fortsatte at snurre, hvordan samtalene om aktier og ejendom flød uforstyrret videre, mens min egen akse var i færd med at knække. Jeg så ned på mamma en sidste gang. Hun drak af vinglasset sit nå, men kanten af glasset klirrede svagt mod de malte læbne hendes. Det var det samme skælved, jeg huskede fra 10 år tilbage, da vi gemte os i klædskabet, mens tunge støvler tråkkede over stuegulvet vort i det gamle huset. Far var aldrig et ord, vi brugte højt. Det var en frekvens, vi lærte at fange op i stilheden. Ved udgangen stod far. Han var midt i en animeret samtale med en af sine vigtigste forretningspartnere, men blikket hans var som en lyskaster, som jævnligt svejpede over rummet for at tælle sine ejendeler. Han så mig. Han nikkede, et lille, næsten umærkeligt tegn på ejerskab, fuldstændig uvidende om, at jeg akkurat havde modtaget dødsdommen over den trygheden, han påstod at give os. Jeg følte mig som en forræder, da jeg smilte tilbage, et stivt, kunstigt smil, som brændte i kinderne mine. Jeg måtte komme mig til gangen, til bagdøren, til hvad som helst, som ikke var fanget i dette gyldne buret af løgner. Hvert skridt føltes, som om jeg gik gennem sirup. De andre gæstene var bare fargerige flækker i sidesynet mit, og deres lykkelige latter hørtes ud som fjerne, forvrængte hyl. Jeg vidste, at de mamma frygtede ikke ville komme med brask og bram gennem hoveddøren. De var kanske allerede her, forklædt som venner, eller de ventede i skyggene uden for de høje gjertene. Hvis du nogen gang har oplevet, at din største tryghed pludselig forvandles til din største kilde til terror, så forstår du, hvorfor lungene mine pludselig nægtede at tage en luft. Skriv ordet styrke, hvis du nogen gang har måttet smile dig gennem dit værste mareridt for at overleve. Jeg skjøv op de tunge eikedørene og gled ind i den lange, øde korridoren. Lyden af festen blev umiddelbart dæmpet, forvandlet til en fjern summing, som mindede om en bikube i færd med åsværme. Herude var luften tørrere, præget af lugten af gammelt papir og voksede gulv. Jeg stoppede op et øjeblik og pressede ryggen mod den kalde væggen, mens jeg prøvede at roe pulsen. 3 klem. Det var et sprog, vi havde udviklet i de mørkeste timerne af min barndom. En lydløs kommunikation født af nødvendighed.
Dengangen handlede det om vide, når vi måtte krybe under sengen og holde pusten til den tunge dørsmællingen, varslet at faren var midlertidig over. At hun brugte det nå, her i dette paladset af en bolig, betydde, at de dæmonerne, vi troede, vi havde flygtet fra, havde fundet os igen. Hvert sekund, jeg stod stille, føltes som et svik mod mammas advarsel. Jeg kunne næsten kende varmen fra fingrene hendes fortsat brænde mod huden min. Hun havde offret sin egen chance til at flygte, for at give mig et forsprang. Det er en uudholdelig tyngde i at vide, at nogens sikkerhed hviler udelukkende på din evne til at forsvinde. Har du nogen gang følt, at du må forlade alt du ejer, alt du kender, bare for at redde selve livet? Det er en ensomhed, som ikke kan beskrives med ord. En tomhed, som gnager i sjælen, når du indser, at hjemmet dit ikke længere er en fæstning, men en fælde. Hvis denne historien vækker noget i dig, hvis du kender igen den instinktive frygten for det ukendte, så skriv ordet vågen i feltet under. Det minder os på, at vi ikke er alene i mørket, og at intuitionen ofte er det eneste, vi har at stole på. Jeg vidste, at jeg ikke kunne gå mod hovedindgangen. Der stod vagtene, faren min sine mænd, som var legemyge fangevogtere som beskyttere. Jeg måtte finde tjenestevejen. Den mørke stien mamma altid havde sagt, var vor eneste nødudgang, om fortiden skulle banke på døren. Jeg bevægede mig raskere nå. Jeg sparkede af mig de højhældte skoene og lod dem ligge i et mørkt hjørne under et konsolbord. De var bare til hinder nå. Den kalde steinen mod fodsålene mine sendte stødt af virkelighed gennem kroppen, en rå påmindelse om, at legen var over. Servicekorridoren var som en helt anden verden, et sterilt hvidt rør af fliser og flimrende lysrør, som brummede ondskabsfuldt over hovedet mit. Dette var husets sande ansigt, den skjulte infrastrukturen, som holdt den glamourøse facaden oppe, og akkurat nå var det min eneste vej til frihed. Jeg huskede kartet mamma havde visket til mig en kvæld, vi sat alene i hagen, forklædt som en barndomshistorie om en hemmelig hule. Hun havde altid planlagt for dette øjeblikket, som om hun bar på en vished om, at lykken bare var til låns fra en grusom kreditor. Det er en helt speciel type rædsel, som opstår, når du indser, at mennesket, som skal beskytte dig, kanskje er den, du må flygte fra, eller at de, du elsker mest, er i livsfare på grund af din nærhed. Hvis du nogen gang har båret på en hemmelighed, som er så tung, at den truer med at knuse dig, hver gang du puster, så ved du nøjagtigt, hvad jeg føler i dette øjeblikket. Skriv ordet hemmelighed, hvis du forstår tyngden af det, som aldrig kan siges højt, men som styrer hvert valg, du tager. Det er i disse øjeblikkene af total isolation, at vi finder vores sande styrke. I enden af gangen hørte jeg pludselig stemmer. Det var ikke festdeltagernes berusede røster, men de lave, metodiske stemmene til mænd, som leder efter noget eller nogen. Jeg pressede mig ind i en mørk døråbning, holdt pusten så hardt, at det sved i brystet, og bag til en Gud, jeg ikke havde snakket med på årevis om, at de ikke skulle se skyggen min på det blankpolerte gulvet. De er her, tænkte jeg. 3 klem. Alt gav pludselig mening. Den fremmede manden med det tumme, blikket ved buffeten. Den svarte bilen, som havde stået parkeret i skyggen af eiketræerne i hele kvæld. Nettet snørte sig sammen, og mamma sat fortsat derinde, midt i edderkoppens spind, mens jeg løb for livet. Skridtene nærmede sig med en rytmisk, nådeløs præcision. Det var lyden af mænd, som ikke var her for at fejre, men for at udføre et opdrag. Jeg kunne høre knitringen fra en walkie-talkie, en metallisk stemme, som bekræftede, at pakken ikke var i salen længere. Det var mig, de kaldte pakken. Som om jeg ikke var et menneske af kød og blod, men en vare, som havde kommet på afveje. Jeg krøb dybere ind i mørket bak de tunge trallene på vaskerummet, og den skarpe duften af vaskemiddel blandede se med min egen kalde svette. Tanken på mamma skar gennem mig som en kniv. Hun satte der fortsat, en levende skytteskive, mens hun gav mig minutter af frihed købt med sin egen sikkerhed. Det er en frygtelig, vakker kærlighed i det ål af barnet sit løbe, mens man selv står igen i flammene. Dette er øjeblikket, hvor alt ændres, hvor barnet i dig må dø, for at den overlevende skal kunne fødes. Har du nogen gang måttet give slip på det kæreste, du har,
for at de skal få en chance til at overleve. Skriv ordet loyalitet i kommentarfeltet, hvis du forstår smerten i et slægtvalg, og hvis du er en af dem, som aldrig ville snude ryggen til de du elsker. Det er en påmindelse om, at vi alle bærer på usynlige ar fra kamper, ingen andre får se. Da skridtene passede døren min og forsvandt længere ned i korridoren, vidste jeg, at jeg bare havde sekunder på mig. Jeg snek mig ud, hjertet slog så hardt, at det føltes som om det ville sprænge brystkassen. Jeg fandt den lille døren bag kølerummet. Den, som mamma havde markeret med et lille hak i karmen for mange måneder siden. Jeg skjøv den op, og den iskalde natteluften slog mod mig som et piskeslag. Jeg var ude, men jeg var mere alene, end jeg nogen gang havde været. Skoven bag godset lå der som en mørk, gabende mund, og jeg havde ikke noget andet valg end at kaste mig ind i den. Bark og mose rev i huden min, og den dyre silkekjolen, et symbol på det falske livet vi havde levet, blev hængende igen i fælder på de lave greinene. Hvert åndedrag brændt som ild i lungene, og den iskalde fugtigheden fra skovbunden trak raskt gennem de tynde strømpebuksene mine. Jeg løb blindt, drevet af et instinkt, jeg ikke vidste, jeg ejede, mens lyden af festen bag mig svandt hen til ingenting. Men stilheden i skoen var værre. Den var ladet, som om træerne selv holdt pusten og ventede på, at jeg skulle fejle. Jeg kunne fortsat føle trykket fra mammas hånd. 3 klem. Den rytmen sat fast i nervesystemet mit som en morsekode for undergang. Jeg stoppede et øjeblik ved en gammel væltet furu og pressede hændene mod ansigtet for at kvæle lyden af min egen hiksting. Mamma sat fortsat derinde. Hun satt i det skarpe lyset fra lysekronerne, omgivet af ulver i smoking, og hun gjorde det for mig. Hun havde altid været skjoldet mit, den som tog de hardeste slagene, så jeg kunne få drømme om en fremtid. Det er en ubeskrivelig smerte i at indse, at din frihed er betalt med den mest dyrebare valutaen, som findes, et andet menneskes offer. Hvis du nogen gang har set ind i øjnene til nogen du elsker, og vidst, at det kan ske af sidste gang, så bærer du på et sår, som aldrig helt gror. Skriv ordet mamma i feltet under, hvis du forstår kraften i et slægt offer, og hvis du lover at aldrig tage den kærligheden for givet. Det er i disse øjeblikkene, vi forstår, hvem vi virkelig er. Langt borte, i retning af huset, så jeg et lysglimt. En lommelygt, som svejbede over skovkanten. De var etter mig. De havde opdaget, at stolen min var tom, at pakken havde forsvundet ind i mørket. Jeg vidste, at jeg ikke kunne blive her. Jeg måtte nå frem til den gamle skogsvejen, før de spærrede den af. Men hver gang jeg lukkede øjnene, så jeg hende for mig, mamma, som smilte blik til ordføreren, mens hun ventede på, at mareridtet skulle starte. Hvert eneste skridt føltes som en kamp mod min egen udmattelse. Den kalde natteluften sved i lungene, og for hvert minut, som gik, blev skoven tættere og mere truende. Jeg snublede over røtter og steiner, og den tunge kjolen, jeg havde båret med stolthed bare nogle timer før, blev nu en fælde af vådt silke. Men bag mig kunne jeg fortsat høre fjerne lyder af biler, som kørte fort på grusvejene. De var etter mig, og de vidste nøjagtigt, hvor de skulle lede. Det var ikke længere bare en flugt fra en fest. Det var en flugt fra et liv, jeg aldrig havde valgt. En verden, der hver eneste gave var en lænke, og hver eneste klem var et varsel. Hvad gør man, når man ikke længere har et trygt sted at dra? Når de, du troede var dine beskyttere, viser sig at være de største truslene. Hvis du nogen gang har følt, at bakken under fødderne dine forsvinder, og at alt du troede var ægte, viser sig at være en løgn, så forstår du den totale isolationen, jeg føler nu. Skriv ordet sandhed i kommentarfeltet, hvis du tror på, at lyset altid vil sejre over mørket, uanset hvor dybt det er. Det er i disse øjeblikkene, vi må finde modet til at fortsætte, selv når alt håb virker ude. Mens jeg kæmpede mig fremover, så jeg pludselig lyset fra en gammel hytte i det fjerne. Det var ikke et sted, mamma havde nævnt, men det var det eneste tegnet på menneskelig nærvær i denne ødemarken. Kunne det være en fælde, eller var det en chance til at få hjælp? Jeg vidste, at jeg måtte tage et valg, og jeg måtte tage det raskt. Tiden randt ud, og de, som jagede mig, kom stadig nærmere. Hytta stod der som et spøgelse i mørket, grå og værbit, med et ensligt, flimrende lys i det ene vindue. Jeg nølte ved skovkanten. Var dette redningen, eller var det her, de ventede på, at byttet skulle gå ret i fælde?
Tanken på faren min gnavede i mig som en gift. Han, som havde strykket mig over håret og lovet, at vi altid skulle være trygge, mens han samtidig byggede et imperium på frygt og tavshed. Hver eneste juvel, han havde givet mig, hver eneste dyre ferie, føltes nu som bestikkelser for min egen blindhed. Mammas 3 klemmer var ikke bare en advarsel om kvælten. De var en opvågning fra en 10 år lang dvale. Hun havde vidst det hele tiden. Hun havde levet i fiendens lejre for at beskytte mig, og nu var prisen for den beskyttelsen kanskje hendes eget liv. Det er en knusende erkendelse, når du indser, at den person, som lærte dig at gå, er den samme, som nu prøver at fælde dig. Har du nogen gang oplevet, at tilliden til dine nærmeste blev revet bort på et blunk og efterladt dig helt nakken og sårbar? Skriv ordet tillid i feltet under, hvis du ved, hvor vanskeligt det er at bygge op igen det, som engang blev knust. Det er i disse dybeste dage alene, vi opdager, hvem som virkelig står ved vores side, når maskene falder, og sandheden kommer for en dag. Jeg snæk mig nærmere glasruden med hjertet i halsen. Inde i den lille stue sat en skikkelse med ryggen til. Det var ikke en af fars mænd i dress. Det var en ældre kvinde, som sat bøjet over en gammel radiomodtager, og den metalliske lyden af stemmer, som snakkede i koder, fyldte det lille rummet. Jeg kendte hende igen. Det var tante Elena, hun som forsvandt for 5 år siden, og som far sagde, havde flyttet utenlands. Hun var ikke borte. Hun var her i skjul, og hun ventede. Da hun snudede se og så mig gennem ruden, blev øjnene hendes store af en blanding af skræk og lettelse. Hun lagde en finger på læbene og vinkede mig febrilsk ind, akkurat i det lyden af hunder, som bjeffede i det fjerne, rev gennem den stille natteluften. Døren smat igen bak mig med et dæmpet klik, og inde i hytta var luften præget af tør ved og gammelt lær. Tante Elena greb hænderne mine. De var kalde, men faste, og i det øjeblikket følte jeg for første gang på denne natten en flik af tryghed. Hun sagde ingenting, bare trak mig ned på en gammel krak og lagde et uldtæppe over de skælvende skuldrene mine. Radiomodtageren på bordet fortsatte at spytte ud koder og stedsangivelser, som jeg ikke forstod, men jeg vidste, at det var her, de holdt øje med faren min. Det var her modstanden mod hans mørke imperium havde groet frem, i det skjulte, under næsen på ham. Mammas 3 klemmer havde ledet mig hit, til dette lille forsvarsværket i skoen, som han ikke ante eksisterede. Hvad gør man, når de man troede var døde eller borte, viser sig at være de eneste, som virkelig kan redde dig? Når de sande monstrene i livet dit ikke er de, som gemmer sig under sengen, men de, som sitter ved middagsbordet hver eneste dag? Hvis du nogen gang har båret på en hemmelighed, som kunne knuse en hel familie, så forstår du den vægten, jeg bærer nå. Skriv ordet opvågning i feltet under, hvis du er klar for at se sandheden i øjnene, uanset hvor smertefuld den måtte være. Det er i disse øjeblikkene af total klarhed, at vi finder vores sande styrke til at kæmpe videre. Men udenfor begyndte lyden af hundene at blive højere. En rå, sulten bjeffing, som skar gennem marv og ben. Elena så på mig med en alvorlig mine og rakte mig en liten konvolut. Dette er alt mammaen din har samlet op gennem 10 år, hviskede hun hest. Alle beviserne, alle navnene, alle de mørke hemmelighederne, han troede, han kunne begrave. Du må få dette til byen, til den eneste journalisten, han ikke har i lomma. Hvis du klarer det, vil han aldrig kunne skade nogen igen. Tanken på mamma, som sat der i salen, mens jeg bar på hendes 10 år lange kamp for retfærdighed, gav mig en ny type energi. Jeg var ikke længere bare et bytte. Jeg var budbringeren af hans undergang. Lyden af hundene var nå så nær, at jeg kunne høre dem hive etterpusten ret uden for den tynde trævæggen. Elena dyttede mig mod bakdøren. En liten lukke skjult bak et gammelt, falmet vævetæppe. Løb, hviskede hun, og blikket hendes brændt med en beslutsomhed, som lyste op det mørke rummet. Jeg pressede konvolutten hardt mod brystet, under uldtæppet, som om det var mit eget hjerte, jeg beskyttede. Det var ikke bare papirer, det var mammas tårer, hendes 10 år med søvnløse nætter og hendes uendelige offer, for at jeg en dag skulle få pustefrit. Da jeg gled ud i det kalde mørket igen, hørte jeg det første skuddet ekko mellem træerne. Det var et signal om, at alle masker var faldt for godt,
Jeg snudde mig ikke. Jeg vidste, at hvis jeg så tilbage nå, ville jeg miste det sidste af modet, jeg trængte for, og fuldføre det mamma havde startet med de 3 små klemmende under middagsbordet. Jeg løb mod den fjerne gløden fra byens lys. En liten prik af håb i en horisont præget af svig. Far troede, han ejede natten og alle i den, men han forstod ikke, at sandheden er som vand. Den finder altid en vej ud, uanset hvor dybt man prøver at begrave den. Hvis denne historien har rørt ved noget dybt i dig, hvis du også tror på, at retfærdighed er værd hver eneste kamp og hver eneste tåre, så er du en af os. Dette er et fællesskab for de, som tør at se bak den perfekte facaden. For de, som nægter at tie, når mørket kræver deres tavshed. Hvis du føler, at dette er din stamme, så vurder at blive en fast del af os. Og hvis du vil vide, om jeg rak frem til byen i tide, og hvad som skete, da de hemmelige dokumenterne endelig blev lagt på bordet, så må du se det næste kapitlet. Tryk på videoen, som dukker op på skærmen, når for at følge vejen videre. Din tilstedeværelse er det, som giver os styrke til at fortælle sandheden. Jeg stoppede ved kanten af den åbne vejen med de første strålende af daggry i ryggen. Jeg var ikke længere den rede Jenta i den ødelagte silkekjolen. Jeg var stormen, som var i færd med at træffe ham.